Ja, du gider simpelthen ikke at forklare, hvad der sker. Igen, fordi det virkede ikke. Så derfor blev jeg nødt til at gøre det igen. For helvede, altså. Men jeg gider ikke til så det her det er post nummer 2, hvor jeg gør det igen, for fanden. Fordi at, kan man ikke gøre et eller andet. Sæt den her eller et eller andet i stedet for. Burde man kunne se det i hvert fald. Falder den garanteret, den der. Mobil eller sådan. Pis. Nå. Det så ikke ud til at virke så godt. Det virkede bedre end sidst. Det gjorde det sgu. Nu kan jeg ikke få det ud fra de der kramme. Altså. Ja, ude direkte på gitaren. Det smager som ost. Okay, men ja, det der også brugt, det var en Tistrup mejeriproduktost. Nemlig